Ægteskabet som institution er det ikke en heteroseksuel institution. Hvorfor holde et bryllup? Er det ligesom en konfirmand for gavernes skyld? Eller den flotte kjole? Ja! Eller festen? Ægteskabet som institution. Hvorfor love nogen noget, når alt er relativt? Ægteskabet som institution. Det giver en tryghed, men ingen garanti. Efter et stykke tid, så gider hun jo ikke rigtig bolle længere. Og hvis det endelig sker, så ligger hun garanteret og tænker på en anden. En eller anden mand, hun lige har mødt, som hendes mandags stævne møde. Og han går til luder, hvor han er fri for at være forpligtet til at sige, jeg elsker dig, skat. Ægteskabet som institution. Før eller siden føler de to sig som fugle i et bur. Skilsmissen den tager et halvt års tid. Og det er jo med svig og smerte. Dele Villa Vose og Volvo. Og vigtige spørgsmål som, hvem skal have ellipsebordet med de fire myrestole i hver sin farve? Og ikke mindst selvfølgelig forældremyndighed. Og hvem skal have fidu hvor mange dage om måneden? Så hvis de ikke var uvenner, før de blev skilt, så er de det i hvert fald nu. Ægteskabet som institution. Når skilsmissen den så er overstået, så ligger de begge i økonomisk og følelsesmæssig ruin på grund af advokater og hundepsykologer. Og lille Peter, der er begyndt at tisse i sengen som femårig som reaktion på skilsmissen. Ja. Og så stadig skal de jo så tåle hinanden til utallige familiesammenkomster. Og så en dag, så skal deres egen børn giftes. Ægteskabet som institution. Så slå på en gang, ikke mindst.